start nummer 5, Frederikke Hansen og Nørlunds Balli Corneli. Og vi beder start nummer 6, Clara Emma Flibner og Hogenhofs Janetta. Og et hold er klar ude på opvarmning. Resultatet for Camilla Vestergaard og Yellow Prince, det blev sådan, at de af stildommerne fik karakteren 7,50. De fik 0,5 fejl her på banen og kom til finalen med 1,5 fejl. Det samlede resultat for Camilla Vestergaard, det er altså 5,50. På banen der har vi Frederikke Hansen og Nørlunds Balli Corneli. De kommer her til finalen med 1,5 fejl. Frederikke hun er 15 år gammel, og hun rider på en 10 år gammel pony. Træneren det er Peter Enemark, og sponsor det er Gammeltorvs Klippestue i Slagelse. Så vil vi gerne byde velkommen her til start nummer 6, Clara Emma Flibner og Hogenhofs Janetta. Og vi beder start nummer 7, Senior Lop Strandgaard og Mystery, og man holder klar.